Hej, mit navn er Frederik. Jeg er Danmarks bedste pennyballer. I dag vil jeg vise jer nogle af mine tricks, som jeg har lært at lave igennem de sidste 4 år. Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg laver mit yndlingstrick. Hvis vi siger, at det her det er pennyballer, så lægger vi det ned, står på det, kører, switcher. Det er mit yndlingstricks. Nu vil jeg vise, hvad du gør. Det du gør, er, at du tager din venstre fod, så har du din højre fod. Så tager du den venstre fod, skubber fremad, sådan der, og den højre fod skubber du baglæns. Så du ligesom står på bordet samtidig, og så kører du rundt. Det er det, som jeg kalder et switch, og det er mit yndlingstricks. Det du gør, det er, at du switcher. Selve switch er blevet opfundet af Peter. Switch. Det er mit yndlingstrick. Det var en switch. Det er mit yndlingstrick. Så nu skal jeg vise min yndlingspokal. Det er den her, som jeg har vundet i Schweiz. Det jeg vandt på, det var at lave en switch, som jeg har vist jer, hvordan man laver. Det er mit yndlingstrick. Det her er så min nummer 2 pokal, som jeg vandt i en konkurrence i Tyskland. Den vandt jeg sammen med en af mine venner, som jeg har lært at lave switch af. Det er mit yndlingstrick. Det er min anden yndlingspokal. Den her og den her, det er mine 2 tredje yndlingspokaler. I min nummer 4 yndlingspokal er mine yndlingssolbriller, som jeg vandt i Danmark. Det er mit yndlingssolbriller. Det her er min nummer 1 yndlingsmedalje, og det her er min nummer 2 yndlingsmedalje. Dem vandt jeg i Philadelphia